For første gang i rigtig lang tid, så har vi ingen ringere end JK FIFA. Ellers skal man kalde ham JK Second, fordi basically det er det, han er mest relevant lige for tiden. Og det er et fact. Det er bare big facts. Men ja, velkommen til kanalen igen, JK. Det er dejligt at være tilbage. Tak, man. Tak for det, mod. Og vi skal i gang med noget i dag, som er noget, jeg faktisk virkelig har glædet mig rigtig, rigtig meget til. Jeg føler faktisk, at jeg siger det i starten af sådan hver eneste video, jeg laver. Så vi kan lige, hvad vi laver, åbenbart. Det er basically faktisk bare det, jeg prøver at fortælle jer alle sammen. Så anyways, som I kan se på skærmen her, så skal vi altså lave, som I kan se, en tierlist over de bedste danske, eller de værste for den sags skyld, landsholdstrøje, der har været igennem tiden. Og det skal siges, at først og fremmest, det er kun slutrunde, tror jeg. Det vil sige, det er slutrunder, vi har deltaget i, og som I kan se, så er der faktisk ikke så mange. Så men er der ikke en linje faktisk mere? Nej, det er kun dem. Det er kun dem. Ja, 13 slutrunder, vi har til. Vi er nogle kæmpe frauds i Danmark. Jeg skal lige give et stort skud til fuckdanmark.dk. Jeg sagde ikke fuck Danmark, bare lige fordi det lød, det gik måske lidt stærkt. Men fuckdanmark.dk, det er der, jeg var inde og finde alle de her trøjer, her i går. Kæmpe skud i hvert fald. Jeg har 20 stjålet dem fra jer, så jeg håber ikke, det bliver copyright strike, eller så er I nogle frauds. Men skud til jer. Og jeg vil også lige hurtigt sige en ting, det er, at det er kun hjemmebane, tror jeg selvfølgelig, for ellers kunne det her tage 100 år. Og det er også derfor, det er kun slutrunde, tror jeg, fordi også bare, de er bare mest ikoniske, altså dem, man husker. Altså, hvem husker en trøje fra en kval, hvor vi ikke kom videre fra kvalen? Altså, come on. Så yes, vi kan altså se her, vi skal vurdere trøjerne, og jeg tænker personligt, og bare lige sige det til dig, så du også er med på den, JK, så tænker jeg i hvert fald, at vi kommer til at vurdere dem, selvfølgelig først og fremmest på udseende, det giver mening, sjovt nok, men jeg kommer også i hvert fald personligt til i min vurdering at kigge på, jamen, sammenhængen, altså hvilken turnering de blev brugt i, og hvor godt gik det, for eksempel. Ja, og jeg kan jo huske alle det her, tror jeg, udenad. Altså, okay, jeg prøver selvfølgelig at guide dig igennem det også, men ellers så har jeg selv været en lille smule op på det. Godt. Så det kan måske være en tiebreaker engang imellem, hvis vi er lidt i tvivl, i hvert fald. Men nok snak, lad os hoppe straight ind i det. Vi kan se de forskellige tiers, jeg har. Det er bevidst, jeg har blokeret dem her, fordi jeg synes, at de er noget af sjovt. Jeg sidder og fundet lidt på dem. Det allerførste, vi starter med, det øverste tier, det er, altså, hvis jeg kunne få lov til at trække ned. We go. Hoodlyhood er det første tier, og det er selvfølgelig, det er det mest ikoniske, der nogensinde er blevet sagt af en kommentator ever i dansk fodboldhistorie. Shout out to Flemming Toft. Så det er altså der, vi ligger, skud, big up Flemming Toft. Det er altså de absolut største trøjer, der har været igennem tiden, og den næste tier, vi har, den hedder altså, det er genialt det der. Endnu en gang skud til et godt gammeldags quote. Hvor det er, igen, det næste øverste tier, stadigvæk decent, men vi er ikke helt oppe ved, hvor det bare slår igennem. Det tredje, det er midtertieret, som hedder, jeg udtaler mig principielt ikke om spillertrøjer, specielt ikke den her. Det er skuddet til Richard Møller Nielsen. Ja, god gamle Ricardo, som jeg lige tog lidt inspiration fra, og har lige udskiftet et enkelt ord selvfølgelig med spillertrøjer. Det er sådan lidt midt imellem. Det er ikke som sådan en, I prefer not to speak, men det er sådan lidt en, du ved, den er godkendt. Ja, den er der bare, you know. Den næst nederste tier, vi har, det er, at den her trøje på er lidt som at kysse sin søster. Og det er altså også et skud til Ricardo, og det siger jo lidt sig selv, hvem har lyst til at kysse sin søster. Og det aller sidste tier, vi har, det er, send Ronny Nørby efter designeren. For jeg er der i tvivl, Ronny Nørby, det er ham fanen, der løb ind på banen og slog dommeren. Danmark 3-3 mod Sverige, så vi blev taberdømt. Og der er jeg altså ligeglad. Hvis der er en trøje, der er så shit, så siger jeg altså lige, Ronny, hurtigt, kom lige og fikse ham her designeren, fordi han er en kæmpe fraud. Okay, ligesom dommeren var dengang. Fair. Starter med den allerførste trøje, vi kan se hernede fra EM i 1984, hvor vi nåede til, så vidt jeg husker, var det semifinalen, hvor vi røg ud på straffesparkskonkurrence til Spanien. Det var sådan den første turnering, sådan danske landshold rigtig slog igennem i hvert fald. Jeg synes personligt, den er virkelig fed. Yeah, I like it. Ja, jeg er så fan. Jeg er mega fan. Ja, også fordi det er sjovt, fordi dengang var det faktisk Hummel. Så det var sådan, at vi havde lige en ære, vi gik tilbage til Adidas, eller gik til Adidas, og nu er vi kommet tilbage til Hummel igen. Jeg tror bare, 84 trøjen er det seneste sådan et par måneder blev mindet så meget om, fordi at jeg går ud fra inspirationen og sådan kommet fra vores nye trøje, og så kigger man tilbage på den. Og så har man bare sådan indset, hvor fed den egentlig var dengang. Det er faktisk true, sådan på listen her, der er det faktisk den, der klart ligner mest. Ja. Okay, jeg synes også, den har det hele, både med lidt striverne sådan på, altså ned langs, og så har den ude ved ærmerne også, Hummel, der går ned. Jeg synes, den har alt, som en dansk landsholdstrøje burde have. Så jeg ved ikke, hvor du personligt ligger med den her. Jeg synes i hvert fald minimum, at det er genialt, men måske faktisk lige før, jeg vil lægge den op i hudlighud. Jeg er i toppen af genialt. Der er også kun én, men når der kommer flere derhen, så er toppen af genialt.
Okay, det er fair. Så går vi med den so far i hvert fald. Så har vi den næste, som er den måske mest ikoniske landsholdstrøje, der nogensinde har været. VM i 1986 i Mexico, mine damer og herrer, hvor Danmark igen også klarede det virkelig godt, gik videre fra gruppen, hvor vi, jeg mener, vi smadrede, det var det ikke Uruguay, vi smadrede i gruppen? 6-1 eller hvad? Ja, jo. lige præcis. Og så taber vi så til Spanien. Men stadig en god slutrunde, og som sagt, måske den absolut mest ikoniske. Altså, jeg er ikke i tvivl, men jeg vil bare gerne lige høre, hvad du siger først. Ej, jeg vil også sige, den er så ikonisk, fordi at slutrunden i Mexico, man. Det er bare den, man kigger tilbage på, med Michael Laudrup rundt om keeperen. Ja. Jeg ved godt, at det præcis. Var der, genialt kom fra, og så videre. Han skyder, når han venter, alt det der. Men, true. Men vi bliver nødt til... hvis der er jo et hudtel i hudtel af en grund. Og ja, den bliver præcis. Nok også brugt en enkelt gang mere. Men for nu, der smider vi... Jeg er enig, den skal op i hudtel i hudtel. Ja, 100%. Altså det er, som sagt... altså, så bare, altså det er ikke for sjovt, at den trøje bare sådan den dag i dag bare altid er udsolgt. Hvis du vil skaffe en fra den gang, så skal du af med latterligt mange penge. Altså. Hvis du kigger historisk på en landsholdstrøje, alle gerne vil have... så er det den der. Men det er også den, folk kan få. Jeg kan ikke skaffe den. Jeg vil gerne, men præcis. Det kan jeg ikke. Så ja, 86 ja. Er en hudtelig hutter. 100%. Hopper videre til den næste slutrunde, tror jeg, som er fra EM i 1988, som faktisk er en turnering, hvor Danmark ikke vandt den eneste kamp. Ja, det er også derfor, jeg kigger på den. Jeg er bare sådan, jeg har ikke rigtig lyst til at kigge på den. Nej, præcis. Det er faktisk og true. Det hjælper ikke, at vi klarer det dårligt, men spillerne gad nok bare ikke spille flere kampe i trøjen. Enig. Det, fuldstændig altså, enig. Kraver er altid et sats. Det gik det med. Og så striber. Vandret, det giver ikke noget mening for mig. Jeg synes også, at striberne virkelig det der, i hvert fald altså dem, der går ja, bare sådan midt over maven. Det er bare sådan, hvor kom det fra? Det giver ingen mening. Det er jo så heller ikke tilfældigt, at de bare sådan aldrig har gjort det igen. Nej. Jeg er dog stadig, jeg er stolt af den røde-hvide farve. Kunne aldrig nogensinde finde på lige meget hvad, og smide den helt ned efter Ronny-manden. Så vi har den næsten nederst at kysse sin søster. Ja. Godt, jeg er fuldstændig enig, fordi igen, ej, det er måske lige bare sådan, at den her noget, som det du også siger. Jeg ikke, så skal der bare ske noget ekstra. Så skal man gå væk fra rød og hvid som hjemmebane, tror jeg. Obviously, ja, og så det er så også en rigtig god grund til at sende Ronny Nørby efter designeren, fordi hvad fuck har han tænkt? Jo mindre sagt om den, tror jeg, jo bedre i hvert fald. Jo mere sagt om den her, jo bedre. Det her, det er, altså, der er ingen slutrunde, der nogensinde måske... med undtagelse af den her, man ved aldrig, kommer til at slå den slutrunde, vi lavede, hvor vi havde den her trøje på i 1992, hvor vi vinder, mine damer og herrer. Og det er også bare sjovt, fordi her der snakker det jo også om ikoniske landsholdstrøjer. Grunden til, at folk kan huske den her, det er bare fordi, man kan bare huske billederne med spillerne, der har den på. Altså, jeg kan huske Flemming Poulsen, der står og græder. Jeg kan bare se for mig trøjen, du ved, med striverne på ærmerne osv. Det spiller. Det var bare gode tider, et fantastisk landshold, fantastisk historie, ikke at være kvalet og komme med på afbud og gå hele vejen, og så tæt på Danmark, som det var i Sverige, og bare, så bare vinde over altså en straffesparkskonkurrence, og så gå i finalen og slå tyskerne. 2-0! Præcis. Ja. Og det er jo heller ikke helt tilfældigt, altså i forhold til, hvor vi er gået fra, vi begge to er rimelig enige om, hvor den skal ligge henne. Og det er jo også så sjovt, fordi det er faktisk i den turnering, i finalen, hvor ordet hudtelig hud bliver sagt. Facts. Shout out til så. John Faxe og igen Flemming Toft. Yep. Så vi tager den op i hudtelig hud. Fuldt ingen tvivl om. Ingen tvivl om skal det op. Nej. Hopper videre til den næste, som er fra EM i 1996. 96, okay. Ja, for vi er åbenbart ikke... så europamester var vi ikke kvalget til VM i 94. Det er super yndigt. To be fair, vi var heller ikke kvalget til 92, så. Altså, det er selvfølgelig så også ret nok. Det er så vildt nok i sig selv. Det her det er altså fra 96, hvor vi desværre røg ud i gruppen, selvom vi egentlig klarede sådan okay. Altså, vi fik en sejr, en uafgjort og et nederlag, men desværre var det ikke helt nok røg ud. Og det var sådan lidt en, altså, lidt end of an era, vil jeg sige, på det tidspunkt. For det var der sådan nogen som, altså, Brian Laudrup, jeg ved ikke, om han Brian spillede to år senere, fordi han scorer i kvartfinalen mod Brasilien. Ja. I 98, det er rigtigt. Så ikke helt. Ja, ikke helt, men i hvert fald, når jeg kigger på den her trøje her, bare sådan rent altså æstetisk, så synes jeg, den er clean, i hvert fald. Jeg synes, den gør, hvad en dansk landsholdstrøje skal. Ja. Og den har ikke den vilde historie, som altid er vigtigt også for en trøje. Præcis.
Og jeg tror ikke, vi kigger ikke specielt sådan tilbage på 96 med så mange minder, sådan, damn, det var bare vores år og så videre. Så ja, lad os bare sige, at den udtaler Richard Møller sig, Nielsen sig ikke om. Fuldstændig enig, fuldstændig enig. Der prøver jeg så ind lige i midten der det hele, og jeg synes egentlig, altså jeg synes det er fint, fordi altså rent æstetisk synes jeg, at trøjen er virkelig pæn, men der bare, ja, der bare ikke så meget at mere komme efter med den, altså. Sammenlignet med mange af de andre i hvert fald. Men det kan der rigtig hurtigt komme til at gøre med den næste. Vi har altså trøjen fra VM i 1998. Indtil videre i Danmarks historie. Den bedste præstation til en VM-slutrunde. Nogensinde. Også bare, hvordan vi gav det brasilianske hold kamp til stregen. Ja, altså, var vi foran, altså 2-0 mod de spillere, som de havde. Og når man bare tænker på den trøje. Du kan bare se, var det Martin Jørgensen og Brian Laudrup bare ligge der. Ja, lige præcis. Laver den gode gamle klassiske superscene. Så ja, og det var Laudrup-brødrenes sidste kamp, jeg er ret sikker på. Så den har en historie. Helt enig. Og jeg kan, det er jo sådan lidt derefter, så begyndte man også at gå ligesom en lidt mere kedelig tid i møde, for jeg følte det trøjemæssigt. Så derfor så betyder også, den der endnu mere. Ja, 100% enig. Ikke kun trøjemæssigt, men også landstrænermæssigt. Også det. Det var her Morten Olsen kom ind i billedet lige pludselig, lidt kort efter der i hvert fald. Så jeg siger, den er genial. Jeg er også enig i, at vi godt kan lægge den derop, fordi jeg tænker nemlig også, at det er sådan en trøje, hvor... Altså, ja, det var, lidt, det var i hvert fald end of an era, vil jeg selv mene. Ja, 100%. Men jeg kan så lige hurtigt komme med lidt fun facts. Vi slog jo først og fremmest Nigeria ud i 8. finalen 4-1. Ja. Så sagde vi som sagt 3-2 i kvartfinalen til Brasilien. Vi var foran 1-0. Og var det 1-0? Og vi var på 2-2, men Rivaldo scorede så til 3-2 og sender os desværre ud af turneringen. Men stadigvæk med længder den bedste VM-slutrunde nogensinde for et dansk landshold. Så klart, den skal ligge derop i hvert fald mindst. Så har vi springer frem til år 2000, hvor vi er til EM. Hvor vi går videre i playoff-runden, altså til slutrunden, kommer til slutrunden, og vi taber alle tre kampe. Så ja, vi var i gruppen, vi var så også en svær gruppe, vi var i gruppen med Holland, Frankrig og Tjekkiet. Ja, okay. Tre virkelig, virkelig stærke nationer. Ja, altså, vi Frankrig også... Har Frankrig gået hele vejen der? Godt spørgsmål, kan vide, om der egentlig vandt. Det vil jeg næsten måtte kigge nu. Det kan jeg ikke huske, to be honest. Men, Frankrig vandt faktisk, ja. Frankrig vandt over Italien i finalen. Ja, men jeg nok. Så det er jo heller ikke på den måde en skam, men det er stadig bare sådan. Det er bare en trøje, der bare er der. Også fordi du gør dig rimelig meget hvid væk, føler jeg. Det synes jeg også, jamen. Jeg synes, trøjen er virkelig, virkelig kedelig, hvis det er sådan, du kigger på udseendemæssigt. Jeg ville lægge den hernede i hvert fald, hvis det var mig. Ja, ved du hvad, det kan jeg godt gå med til. Det kan jeg godt gå med til. Ja, fordi jeg synes bare, hvis du sammenligner med den her i hvert fald, der ligger her i midten, så synes jeg, at den er lidt mere clean. Den er mere clean. Ja. Og så skal vi frem til år 2002, hvor der var VM, hvor vi igen var med her. Og vi går faktisk videre fra vores gruppe oven i købet, men vi rører sig ud i 8. til England, taber 3-0. Og det her var det ene af Hummels allersidste trøje i hvert fald. Det er faktisk Hummels sidste trøje, er det ikke? Fordi jeg har åbenbart smidt den ind to gange, kan jeg se. Nej, det var bare to forskellige. Ja, det er to forskellige. De to næste ligner hinanden på en prik. Ja, der er lidt anderledes trøje ved ærmerne og sådan noget. Og jeg mener den her lidt mere mørkerød. Ja, det er rigtigt. Men ja, det, igen, det er ikke to trøjer, hvor designeren han har brugt sindssygt lang tid osv. Det er bare for at vide, vi har Hummel, der har vores striber. Det skal på ærmet. Ja. Ellers så bare proppe noget rød på. Og når historien heller ikke er vildere, så er jeg ikke imponeret. Det er jeg ikke. Nej, same. Hvad siger du, vil ikke anser? Well, de to næste trøjer kan vi vel næsten kun smide samme sted. Men så skal, men så alligevel, der er måske lidt mere over fire bare grundet historien. Okay. Med... Og så alligevel, hvornår var den der 2-2 kamp mod Sverige? Den trøje skiller sig ud. Det var i 2004, ja, som italienerne stadig græder over den dag. Men var den, havde vi skiftet til den trøje? Altså ikke til den der, vi kan man snakke om nu. Altså den her fra 02, men den her fra 4, ja. 04, hvor vi er i hvor vi er med til EM, hvor vi men, hvor vi sammen med Sverige sender Italien ud. Okay. Ja, ved du hvad? Personligt så vil jeg lægge den første her hernede. Ja, det tror jeg også, jeg vil. Og så den næste her, på grund af historien. Ja, okay, fair nok. Hvis det rent faktisk er sådan, det fandt sted, skal så lige siges. Altså, nu har jeg det her ved siden af mig, og jeg kan fact-check og sige, at det er fuldstændig korrekt. Modtaget, godt nok. Så kommer vi altså over til Adidas-æren, hvor der simpelthen kun var to trøjer. Det var ikke mange slutrunder, vi nåede sammen med, med Adidas. Ah, men vi valgte så også lige at tage en 6-årig pause uden slutrunden, kan vi så lige... Ah, men ja, det var også bare... Ah, for helvede. Det var ikke sjovt. Ja,
Vi starter i hvert fald ud med den første, som er fra VM i 2010. Det var den første slutrunde, jeg nogensinde så som fodboldfan faktisk. Ja, yeah, okay. Fun fact. Den husker jeg tydeligt. Og jeg har stadig, den Japan-kamp, jeg har stadig PTSD for dem. Ej, Kisuke Honda. Altså Thomas Sørensen, nej. Og så også bare, når man tænker på Simon Poulsens selvmål, nej. Kamerun-kampen, heller ikke rigtigt. Det var også bare sådan der, hvor Jon Dahl kom op i alderen, havde hans sidste kamp, Rommedal op i alderen. Det var sådan lidt en end of an era, men det var ikke en end of an god era, så... overdæk. Så jeg kan ikke lige trøjen. Vi havde ikke succes, at vi kom dertil. Det er fint nok, men jeg havde tilfældigvis alt ved den slutrunde, grundet de vuvuzela-håren og alt. Åh, ja, også det. Åh, for fuck's sake. Så... åh, ja, det er true. Det er bare, min minder med trøjen er bare ikke god. Jeg vil nærmest sige det lige før, at det er den første, jeg har lyst til at smide ned den nederste. Men vi kom jo trods alt til en slutrunde. Ja, jeg ved det godt. Jeg tror bare ikke, jeg faner det der sådan over midten igen. De der streger, de der stiplede linjer. Det er heller ikke. Jeg synes bare, det er lidt sådan, hvorfor? Men jeg ligger den også i den lave ende, men jeg har sådan, jeg går ikke mod rød og hvid Dannebrog. Okay. Hold smidt det heller. Okay. Det kan jeg ikke. Fair. Så ligger vi den her for nu. Ja. I næst nederste tier. Og så skal vi til... en tror jeg, det er nærmest en personlig kultfavorit hos mig i hvert fald. Det er fra EM i 2012. Og det er simpelthen fordi, jeg synes, der er så mange ikoniske minder med den her trøje. Nå, det var ikke selve designet, du hentede til, eller hvad? Jo, også det. Helt sikkert. Nice. Jeg synes, designet er virkelig, virkelig clean. Når jeg kigger på den her, så tænker jeg, Ben, når der hiver ned i sin shorts og viser Paddy Power. Og det er mit største minde. Det er også fair nok. Jeg tænker lidt på, hvordan vi fik en Eriksen lidt mere op i alderen og gjorde det bedre. Eriksen, eller Bentner, der bare var god, og dødens gruppe, som vi vel var i 12. Præcis. Hvad var det? Tyskland, Portugal og Holland. Og det var bare sådan, oh my god. Og vi endte vel ikke engang sidst, ret til på, vi endte 3'er. Vi sluttede ikke engang sidst, og vil du høre, noget sjovt faktisk. Dengang, så jeg måtte altid lave et odds til en slutrunde for min far. Og mit odds, det var, at jeg også på, at Danmark ikke ville slutte ned os i den gruppe. Og jeg fucking vand. Let's go. Perfekt, hvad vandt du så? Jeg tror ikke, jeg var en skid. Jeg kan ikke engang huske det, så lavt var det. Så ja, det var virkelig skidt. Yeah. Men vi gjorde det honestly fint nok, vi slog Holland. Og så tabte kun et mål til både Portugal og Tyskland. Altså, ja. Det var det. Honestly, virkelig. Det var fint. Det var, men vi havde nogle unge spillere, hvor vi tænkte, der er en fremtid i det her landshold. Det ved jeg ikke, men det er jo trods alt blevet bedre. Og... ja, det er jo fint tilfreds. Fint tilfreds. Har det været Morten Olsens sidste? I forhold til Åke, om han havde den næste. Det er i hvert fald hans sidste slutrunde, at vi var altså med til ham, kan man sige. For vi var ikke med nogen. Vi var ikke med i 14 eller 16. Nej, okay. Ja, okay. Så det var Olsens sidste slutrunde, tror jeg. Men om det var hans sidste trøje, det kan jeg heller ikke huske. Jeg ligger den personligt op i genialt. Ja, det er ikke, hvad du siger. Ved du hvad, det kan jeg godt gå med til. Det kan jeg godt gå med til. Hvor vil du have den? Jeg er også bare sådan, jeg kigger lidt i udtaler mig, og synes, den er federe end det. Det synes jeg. Så jeg vil også have den op i genial. Jeg synes, den er. Okay. Også bare designmæssigt er vi næsten sådan top 3 all time. Præcis. Det er jo, altså, jeg synes virkelig, virkelig, det er et pænt design. Jeg kan rigtig godt lide kraven med sådan den lille knap, altså sådan polo-agtig. Jeg synes, det er så fedt. Ja, enig. Og som sagt også bare rejse faktisk nogle lidt sjove minder, når jeg tænker tilbage. Ja. Og efter den slutrunde, så skulle det simpelthen gå 6 år, før vi var til en fucking slutrunde igen. Nice. Vi missede VM i 14, vi missede EM i 16, og så kom vi altså tilbage med Åke Hareide i spidsen. VM i 18, som mange af os ret tydeligt husker, hvor vi går videre fra gruppen, men desværre rører ud i ottendedelsfinalen til Kroatien på straffespark. Yeah. Og det her er jo Hummels første trøje igen, hvor de, altså sådan, eller ikke deres første, men deres første slutrunde trøje, da de vendte tilbage igen efter Adidas. Og jeg ved ikke, hvor du ligger med den her trøje, jeg er lidt i tvivl. Altså, fordi at vi klarede det så godt i den, så vil jeg bare have den sådan lige midten, hvis det ligesom giver mening. Fordi igen, det er ikke den vildeste trøje i sig selv. Nej. Den så meget cleanet på spillerne, jeg synes farven var rimelig cleanet og sådan noget. Ja. Men... ja, den var rød. Der manglede måske lidt nogle hvide hummelstriber, eller der et mangler, eller andet. Ja, lige præcis. Men jeg kunne godt lide den. Jeg havde ikke noget at kigge på den. Jeg havde den selv, så. Fair. Altså, så er vi måske enige om her at lægge den i midten? Ja, det er i hvert fald der, jeg ligger. Ja, det er sådan lidt den med. Det er ikke fordi, der er noget specielt fedt over den, det er ikke fordi, den er grim, synes jeg. Den skal. It does the job. Mangler måske lige det hvide, men jeg er fan. Og
så er vi altså kommet til den nuværende. Det er den, jeg ved ikke, hvad du sidder i. Jeg sidder i hvert fald i den selv. Det er faktisk den første landsholdstrøje, jeg nogensinde selv har købt. Sådan dansk landsholdstrøje i hvert fald. Det er også fraud. Det er faktisk lidt fraud, ja. Jeg har bare både sådan nigeriansk landsholdstrøje, og jeg kan ikke engang huske, hvad fanden jeg ellers har, men jeg har bare alt andet end Danmark, så det er sådan lidt, det er lidt fraud. Men den er også fed. Det synes jeg virkelig også, den er. Og den her video blev kind of lavet for tidligt, fordi at den designet i sig selv, synes jeg, straight up er genialt. Ja. Men vi kender ikke historien bag trøjen endnu. Det er true. Altså, hvis vi vinder, jamen, hello. Fem, så laver vi et nyt tier til den, altså, legit. Så venter vi på, hvad, jeg ved ikke, hvem der har finalen, det er TV2, vi har sat. Vi venter på, at kommentatoren siger et eller andet, der minder lidt om Hoodly Hood. Oh. Og så bruger vi det som tier. Facts. Åh ja, og så skal den bare være deroppe. Den kommer til at være den ubestridte, ultimative landsholdstrøje of all time. Ja. Jeg synes personligt, jeg vil lægge den i genialt. Det vil jeg også. Og så, det, okay. Så må tiden vise, om den skal højere op, men det skal den nok ikke. Hvis vi lige skal komme lidt ned på jorden. Men ja, jeg synes, den er fed. Den har lidt mere hvid over sig, hvilket jeg godt kan lide. Ja, og det er nemlig, jeg synes, der er så perfekt, det er, at de igen går tilbage til de hvide ærmer. Eller i hvert fald, der er noget hvidt på ærmerne. Mm. Og så kan vi jo bare ikke komme ud om den her detalje med, at det er lydbølgen med der er nakken der. Ja, det er fed. Det er, altså, jeg synes, det er sådan en nice touch, og det er faktisk noget, Homer generelt har gjort meget ud af. Også den der trøje fra 18, den der kryds, det var jo for, jeg mener, det var for et eller andet med forsvaret eller sådan noget i den stil. Der var også en af trøjerne, vi brugte for et par år siden, hvor der sådan var Holge Danske indover. Ja, men der, lige men der kvaldede vi vist bare ikke, så jeg kan ud for, at der havde været 16 eller sådan noget. Det må det næsten have det var været, faktisk, altså. Det var faktisk men meget fedt lavet. Præcis, så jeg synes virkelig, at jeg vil give Hummel credit for at have sådan, sådan altså gå med nogle lidt uortodoxe valg. Jeg synes, det er virkelig vildt fedt. Jeg synes, den fungerer 100%, og derfor lægger jeg den personligt også der. Let's go, baby. Så ja, det er vores liste, og når jeg kigger på den, jeg er tilfreds. Jeg er virkelig, virkelig tilfreds. Ja, same. Jeg er godt lidt. Vi var enige i pretty much alt, tror jeg. Ja, det er true. Der var lige en enkelt, hvor jeg fik dig hede det her med den der fra 2012. Nej, jeg tror også, jeg selv har lagt den der. Det tror jeg, jeg havde. Okay, ja. Fair. Men jeg synes, det er svært. Altså, det ved jeg ikke nu. Det er jo også, vi er kendt for nærmest at være enige til de mest kontroversielle ting. Nej, det er faktisk ikke så godt. Det er faktisk, nej, true. Det er sådan en lidt anden side af sagen. Men jeg synes, når jeg kigger på det i hvert fald, så er jeg virkelig, virkelig tilfreds med valgene. Og jeg er overhovedet ikke overrasket over, at de eneste to, der ligger heroppe, det er de her to her. Det vidste jeg på forhånd, to be honest. Ja, præcis. Altså, og det tror jeg, alle andre også ville have selv lagt, eller ja. I hvert fald have tænkt sig, at vi ville have gjort. Så ja, det er vores liste. Mine damer og herrer, I har den altså her til jer frauds, der er skippet hen til allersidst i videoen, bare for at se tierlisten uden at se og snakke om det imens. Fuck ja. Og så tag bag, mand. Men anyways, det var så det for den her video her. JK, tak for det, at du ville være på kanalen og give mig lidt views. Tak, man. Igen. Tak for det, mod. Appreciate it. Selvfølgelig. Og vi har slået en video over på JK's kanal, så hvis I ikke kender ham, i hvert fald en lille YouTuber lige startet op, så hop ned i beskrivelsen. Hehe, lige gå ind og sub. Aldrig brugt den joke på den her kanal før. Aldrig. For fuck's sake. Nej, det er for goddammit. Okay. Anyways, det var det for den her video her, mine damer og herrer. Tusind mange tak, fordi alle som er sammen. Hvis I nød videoen, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe til I som jer. Og vi ses.